Camilla Thorhauge, I møder Team Esbjerg onsdag aften her i Skansen. I får lov til at prøve jer selv af mod et af de, skal vi kalde dem for et af de stærkeste mandskaber i Europa. Ja. Hvad bliver det for en oplevelse? Altså, det er jo altid sjovt at spille mod nogle af de bedste spillere, og ligesom måle sig mod dem og se, hvor langt kan man få mere, og hvor langt kan vi række den. Altså, det er jo en håndboldkamp ligesom alle andre, så der er jo muligheder. Ja, altså Team Esbjerg, de stiller jo op til kamp med landsholdsspillere på nærmest alle positioner. Hvor meget kan I egentlig stille op mod dem? Jamen, altså, som jeg siger, en håndboldkamp er en håndboldkamp. Den starter jo på 0 for begge hold af, så altså, vi har jo taktik ligesom alle andre kampe, og tror på vores egne evner, og så må vi jo bare se, hvor meget vi spiller op med dem. Og måske endda er heldige at drille dem lidt. Det kunne jo være sjovt. Altså, de har jo faktisk ikke fået den bedste sæsonstart. De er løbet ind i nogle nederlag, og de har også mistet point i ligaen mod Silkeborg. Hvor ser du, at I måske kunne drille dem lidt? Altså, jeg synes jo, det er et godt tidspunkt, hvis man kan sige det sådan. Altså, de har Champions League-kamp igen her i weekenden, og de spillede her i weekenden også selvfølgelig. Og måske nogle af de store profiler sidder over, fordi de skal være klar til Champions League. Og som selv siger, de har jo ikke fået den bedste start på sæsonen. De ligger nummer 3 lige nu. Stadig flot selvfølgelig. Men ja, der er jo mulighed for at drille dem, synes jeg, når de ikke måske er på højeste niveau lige nu. Hvor ser du mulighederne? Jamen, altså, det er jo lidt svært, fordi de er jo gode alle sammen. Men jeg tror, hvis vi holder til vores taktikker, så måske får bredt spillet godt ud. Og så bare få brugt bredden. Måske prøve at se, om vi kan løbe lidt med dem, hvis de ikke er så mange, der er helt tip-top. Det er super. Tusind tak skal du have, og held og lykke. Tak skal du have.